Så her er smukke Trunde. Trunde er en af de katte, som kommer fra en dyreværnsæge. Hun er blot 1,5 år gammel. Hun er en udekat, og hos dyreværnet betyder det, at hun skal ud til din hus med din have. Hun er virkelig, virkelig en stille og rolig og dejlig pige. Hun elsker at være sammen med andre katter. Hun er vant til at være sammen med en stor gruppe katte. Så hun er fantastisk. Prøv at se de øjne. Er virkelig, virkelig en kælen og sød, sød, dejlig kat. Er det ikke, Trunde? Jeg prøver at se. Åh, hun nødte det.